Udgangspunktet for AaB er, at de selv kan afgøre, om de skal en tur ned i første division. Det kræver en sejr fra AaB for at være helt sikker på at blive i Superligaen. Men det er ude mod mestrene FC København i Parken endda. Lyngby har været en helt stor positiv overraskelse i Superliga-sæsonen, og nordsjællænderne kunne selv redde sig hjemme mod et OB-hold, der ikke havde noget som helst at spille for. Men gæsterne har ikke tabt til Lyngby i 11 år, og derfor masser af nerver på et tæt pakket Lyngby-stadion. I Randers var der hverken plads til at ryste på hænder eller fødder. Det var kun en sejr, der talte for begge hold, der ville rykke ned, hvis de spillede uafgjort. Og derfor var det fuld gas fra start, havde Alexander Fischer, efter kun 2 minutter spil. Og Randers, de fortsatte den her meget, meget offensive fodbold i starten af kampen. Man kan faktisk sige, at de kom ud i fuld galop, hestene. Det her var altså Fischers forsøg ganske hurtigt, og havde så Lorentzen med en chance. Men de er altså stadigvæk bundhold, som det ser ud lige nu. Nu skal vi til det bundhold, der har den hårdeste modstander, nemlig AaB. Og imens har Anders Due her en god chance i Parken. Men det er Postbæk, der når ned og blokerer. Og altså tilbage til Randers, hvor der er dramatik for de to hold under stregen. Og her vil Esbjerg også til at lege med. Det er Kevin Conboy med et indlæg, og så Rix med et hovedstød, men stadig ingen mål i Randers. I Parken begynder AaB at komme under pres mod FCK, der jo holder guldfest. Og har en topscorer i Dame Ndoye. Han har scoret 25 mål i denne sæson, men scorer ikke her, og altså stadig 0-0. Og så videre til Lyngby. På Lyngby Stadion er det gæsterne med kampens første mulighed. Peter Utaka, der lægger den ind til Rasmus Falk. En glimrende chance, som Lyngby forsvaret over i sidste ende for clearet, men en ganske nervøs start mellem oprykkerne og OB. Og der burde måske være nervøsitet i den her kamp, men i stedet for, så har de altså bare spillet frisk til, og her er det Jonas Kamper med en kæmpe chance, og den der, den skal ind, og det kommer den også, og så er forløsningen fuldstændig i Randers. Lige pludselig er de altså et af de hold, der overlever, hvis den her stilling, den kan holde, og se den endeløse jubel, imens Esbjerg altså må sande, at de nu har meget, meget langt igen. Det er en fantastisk tur, han tager rundt om der Kamper, og en kølig afslutning, Esbjergs forsvar. Så altså på ingen måde gode ud. De går nok tæt på at svare igen her Esbjerg, men lige nu ja, så er der altså også lige lidt pres på AaB. AaB, der altså skal holde nullet mod FCK. Nervøse miner, ikke straffe i denne situation, og Lyngby Jakobsen tænker sit på tribunen. Og lige nu Lyngby er altså under stregen, og dermed er oprykkerne nødt til at forsøge at svare igen, og det gør de her ved Brian Hammelainen, der trykker udmærket af. Mads Toppel er lige ved at få fumlet den der i kassen. OB-reserven gjorde altså Superliga comeback efter 8 år siden sin seneste kamp, og lige ved at give dem en gave, som de ville være ked af i Parken. Og i Parken fortsætter FC Københavns effektive målmaskine. Indlæg for Postbæk, og hovedstød af Santin. 1-0 til FCK. OB altså nu under stregen. Huha! OB, der for 2,5 år siden det danske mester spillede Champions League, nu i nedrykningsfare. Og dermed altså lidt hjælp til Lyngby, som også har brug for det i den her fase. God afslutning fra Esben Rød, som Rune Pedersen er ned til. Men Lyngby er altså lige nu over stregen, ligesom de var i Randers. Ja, det er de, men måske ikke særlig længe, for se nu her, hvad Esbjerg har fundet på. Lidt fumlende spil ind i feltet, og lige pludselig så står Jesper Lange fuldstændig fri. Og så står der altså uafgjort i Randers. Man kan tydeligt se på Esbjergs reaktioner. De kan ikke bruge uafgjort til noget, som vi også ser her. Det her, det betyder bare, at Randers og Esbjerg, altså begge to, er under stregen. Men et eller andet sted, en livline altså til Esbjerg. Man kan tydeligt se, der ikke er offside i situationen. Og dramaet, jamen det fortsatte altså bare hele vejen igennem den her første halvleg. Holdene gav den virkelig gas. Undtagen Lukas Radetzky, der er her ved at fumle det hele væk for Esbjerg. Men altså nu 1-1 i Randers. I AaB nok glade for Jesper Lange og hans mål. Det kniber nemlig for dem selv at score. Her Thomas Augustinusen forbi mål mod FCK. AaB, der jo altså opjusteret kraftigt i vinterpausen i satsningen på at klare sig. Spørgsmålet er, om det lykkes. I Randers har Esbjerg fået en dødbold, og den der, den er faktisk ganske tæt på at komme ind. Nu kæmper de altså for at komme foran Esbjerg, men stadigvæk uafgjort.
det skyldes Esbjergs udligning, skal være usagt, men i hvert fald begynder Lyngby i den her periode at spille mere frigjort. Her er det Emil Larsen i en duel med Esben Rud, og den vinder den lille Lyngby-spiller. Så sender han godt nok bolden et stykke over mål, og det ender altså 0-0 ved pausen i Lyngby. Og første halvleg ikke helt slut i Parken. Og se så her, Jesper Grønkjær. Ju, hej, 2-0 til FCK. OB helt nede. Og Jesper Grønkjær i sin afskedskamp mod sin gamle klub OB. Eventyret kunne næsten ikke være skrevet smukkere. Men ikke ret godt for OB. Nej, for nu kan det for alvor komme til at se sort ud, hvis der bliver scoret mere i Randers. Og se bare her, hvad der sker lige inden pausen. Jonas Kamper med en katapote hen over Lukas Radetzky, der godt nok heller ikke ser alt for god ud i den situation. Det er en fantastisk lang bold, og se nu bare, Randers er over stregen, og nu OB er altså under. Nu ser det lige pludselig sort ud for byen i nord. Nyd den lange bold, og nyd den der afslutning. Radetzky er chanceløs. Udrykningsdramaet fortsætter altså i anden halvleg i Lyngby, og igen med gæsterne i den dominerende rolle fra start. Det er Utaka, der afslutter et godt stykke forbi mål. 0-0 i Lyngby, og i Randers er dramaet noget mere alvorligt. Men måske kan det blive mere løsluppen, hvis Randers skal få udbygget føringen. Her er det i hvert fald Lorentzen på overlæggeren. Og så skal der altså følges op. De presser virkelig på, Randers. Frank Christensen er kommet ind i stedet for en skadet Mikkel Bækman. Og her er der faktisk scoring med endda også frispark imod Esbjergs målmand. Og nu skulle der altså til at ske noget for Esbjerg, derfor en dobbelt indskiftning. Tim Jansen kommer ind helt op på top. Og så sætter de faktisk også den lidt mere offensive bak, Dobo Ampem, ind. Og det får de faktisk noget ud af Esbjerg. De begynder lige så stille at få et overtag her. Det er Morten Carlsen, den tidligere Randers-spiller faktisk, med et ganske fornuftigt langskud. Og Dobo Ampem, jamen han melder sig ind i kampen lige med det samme med en afslutning. Men altså stadigvæk føring til Randers. Det betyder altså stadigvæk et godt udgangspunkt for Lyngby, og det bliver endnu bedre lige om et øjeblik. Bolden ender ude i Lyngbys højre side og bliver lagt ind. Der ligger Brian Hammerleinen, helten fra Silkeborg-kampen, støder altså kuglen i nettet bag. Mads Toppel, OB-reserven, jubel hos Niels Frederiksen og Lyngby-fansene. Og her ser vi altså Hammerleinen i sin afskedskamp, måske redde Lyngby. Nu ser det altså endnu mere sort ud for OB i Parken. Men her en god chance. OB i kontra. Bolden over til Morten Duncan Rasmussen. Men Johan Wieland snupper den, og i anden omgang over mål. OB altså stadig under stregen. I Lyngby vil de selvfølgelig gerne have udbygget den her føring, og dermed sikret sig overlevelse i Superligaen. Uffe Bæk får en glimrende mulighed for at gøre det her. God redning af Mads Toppel dog. Uffe Bæk altså den yngste debutant i Lyngby-truppen i den her sæson, der er lige ved at sikre dem endegyldig overlevelse i Superligaen, mens der stadigvæk er pres på i Randers. Og Esbjerg bliver mere og mere desperate her. Det finurlige ting af Mikkel Vennelbo, så skal den være der. Nej, det skulle den åbenbart ikke, og Jesper Lange kan heller ikke følge op. Vanvid i Randers. Helt fuldstændig sindssygt, at Esbjerg ikke får udlignet den her situation. Det er rigtig, rigtig god fodbold af Vennelbo. Hen over to Randers forsvarer på en gang, og så Lange, der ikke kan følge op. Det kan altså slet ikke lykkes for Esbjerg. Nyd igen det der vip. Men lige meget om det er flot fodbold, så står der altså stadigvæk 2-1 til Randers. I Lyngby er det endelig tid til, at topscoren fra sidste sæson, Peter Utaka, begynder at røre bare lidt på sig. Her tager han en ganske udmærket tur på tværs. I sidste ende ender det altså med et langskud til Esben Rud, som Rune Pedersen ikke har de store problemer med. Det betyder stadigvæk, at de skal være nervøse, aalborgenserne i Parken. Og OB kunne godt have brugt et mål af Esben Rud eller to, og måske også et par mål fra Esbjerg. Her mod FCK i Parken løber de rundt i FCK's trekanter. Meget frustrerende for OB. Storholdet, der jo ser ud til at kunne miste en 15-20 millioner kroner, og meget sportslig status ved en nedrykning. For nuværende her med kvarter igen, altså understregen af OB. Mens de altså bliver mere og mere frustreret i Parken, ja, så går det bedre i Lyngby. Her er det Kim Aabæk med en glimrende aflevering i dybden til Emil Larsen. Overfor Mads Toppel er han iskold. Den unge kantspiller runder OB-reserven og sender altså formentlig Lyngby en tur mere i Superligaen. Selvfølgelig jubel hos Niels Frederiksen og kompagni. Den lugter gevaldigt af offside, men det er de ligeglade med hos oprykkerne, der nu er meget, meget tæt på overlevelse.
Og 10 minutter igen. Kolossal pres på OB nu. De skal selv score 3 mål. Eller håbe på, at OB scorer 3 mål. Eller en udligning af Esbjerg. Svære også for aalborgenserne. Især når det ikke rigtig kører. Her Helenius endnu en gang forbi Vilands mål. Og imens kører det altså noget bedre for Lyngby. Her Peter Madsen, der stikker Uffe Bæk afsted i dybden. Og den lille kantspiller er altså over for det store OB-forsvar. Han er lige ved at slippe fri. I anden omgang afslutter Peter Madsen, men igen Mads Toppel. Og der er altså ikke nogen grund til de her sure miner, for det går glimrende i Lyngby. Til gengæld kolossal pres på en af de helt store dansk fodbold, OB. Deres skæbne skal nu afgøres et andet sted. Esbjerg har nok allerede indset, at de må indstille sig på første division. De skal score 6 mål. De kan kun lege drillepinden for Randers. Men det gør de så også her med 1 minut igen. Randers var så tæt på overlevelse, men i stedet for, ja, så er Tim Jansen altså udlignet nu. Se op på uret. Se, hvor tæt Randers var på at overleve. Og i stedet for, ja, så er det altså kampe imod Skive og Jøring og andre hold, der venter næste år. En katastrofe for Randers, mens Esbjerg jo nærmest ikke kan bruge det her mål til noget. Men mindre de altså når at score 5 mere og vinder 7-2, så kan de overleve på målscoren. Randers jagter altså desperat her til sidst, og derfor ja, så er de også lidt åbne ned bagved, hvor Esbjerg kommer frem til en løs chance. Den bliver afvist, og dommeren kigger på sit ur. Ken Hansen overvejer at besejle de to hold skæbne. Endnu et indlæg, og endnu en gang en chance, der løber lidt ud i sandet. På det her tidspunkt er vi altså allerede over, hvad Ken Hansen har lagt til. Men måske en sidste mulighed for Randers. Udmærket træk ind i feltet, og så er det Lasse Riese, der får bolden. Men den der afslutning kan heller ikke redde de blå fra Randers. Og til sidst så må de altså indse, at Ken Hansen han har tænkt sig at fløjte af. Og dermed også sende de her to hold ud af Superligaen. Et vanvittigt antiklimaks for begge hold. På bænken i Lyngby ser Niels Frederiksen altså stadigvæk meget nervøs ud, mens hjemmeholdets fans har taget hul på festfyrværkeriet, allerede inden der var fløjtet af, og det var der altså også god grund til, for der skete ikke mere. Fortjent jubel hos direktør Birgit og Niels Frederiksen, og også blandt Lyngby spillere naturligvis. De redder sig helt på egen hånd. Mandskabet, der altså var tippet som stensikker nedrykker ved sæsonstart, får endnu en sæson i Superligaen. OB får også en sæson mere i Superligaen. Glædelig besked for Lynge Jacobsen. Redder sig til allersidst, takket være Tim Jansens udligning for Esbjerg. Og Tim Jansens udligning er også grunden til, at de græder i Randers. Lige nu er det 10 millioner, som de taber fuldstændig ligegyldige. Som man kan se på de her billeder, så handler det om følelser. To klubber har mistet deres status som Superliga-hold.